Ligesom vi ved lineær sammenhæng kan beregne forskriften ved hjælp af 2 punkter, så kan vi også gøre det i den eksponentielle sammenhæng, som har forskriften y lige med b gange a i x'ene. Og forskriften for den eksponentielle sammenhæng, det er klart gå gennem 2 punkter, der kan vi finde a og b. Og vi har formlen stående herude, og vi har 2 punkter her. Og det første punkt, det hedder x1, y1, og det næste hedder x2, y2. Og de har forskellige tegn bag sig, fordi de 2 forskellige punkter har. Hvis vi starter med at beregne a, så sætter vi bare punkterne ind i formlen, som vi har her. Og når man beregner a, så er det den x2 minus y, x2 minus x1 med kvadratmål af y2 minus y1. Og x2, det var 500. Nej, undskyld, x2, det er 3. Minus x1, og det er 1. Så har vi kvadratmål. Og så er det y2, som er 500. Divideret med y1, som er 250. Og så regner vi bare ud. Og 500 divideret med 250, 2. Og 3 minus 1, det er også 2. Og kvadratmålet af 2, eller ja, 2 opløftet 2, det er 1. Fordi at 2 gange 1, det er 2. Så a er lige med 1. Og for at finde b, så skal vi bare sætte punkterne ind, og nu har vi jo a, og man kan aldrig beregne b, før man har fundet a. Og den hedder y1, den står her, 260, divideret med a, som er 1, opløftet i x1, som er 1, og 1 opløftet 1, det er bare 1. Så b, og ja, 250 divideret med 1, det var 250, så b er lige med 250. Sådan finder man 2 punkter, og hvis man vil tjekke det, så kan man prøve at lave en streg igennem for at se om det kan man sige. Og så kan man også tænke sig til, at det måske fortsætter den vej her. Så at det passer meget godt med, at b er 250, altså at den skærer der.